Hej alle sammen, og velkommen til anden episode af Spillerlotteri. Som I kan se, har vi vores hold på skærmen for sidste gang med fire debutspillere. Målmand, to midterforsvarer og vores angriber inform Kamara, som forhåbentlig skal score en hel masse mål. Men ja, jeg tror også, at vi går ind i første kamp. Vi har 0 point fra sidst, så vi skal have nogle point, hvis vi skal have nogle nye spillere i hvert fald. Første kamp. Vi møder 72 meter hold. Som er sølv, en enkelt inform. Blandet, virkelig hurtigt midterforsvar og højre bak. Ja. Det er nok et okay hold egentlig. Også Muriel om i angrebet her også, semi hurtigt. Det må man sige. Det er ikke sikkert, det er helt nemt. Det er et stærkt sølvhold. Men vi prøver. Vi prøver som altid. Okay. Lop. Lad mig være sådan noget. Det er som om vi er blevet udsat for det der før, men de stikker igennem på vores angreb forsvar. Det er lidt af problemet med de forspillere, vi har lige nu, det er, at selvfølgelig skal de alle sammen have debut og sådan noget, men der er nogen, der nok der ikke kommer til at spille så mange kampe efter det her, fordi at puha. For satan. Ej, det er hurtigt. Uff, her er vi heldig. Det er ikke nogen. Lorente. Ja. Sådan. Og vi er tilbage på 1-1. Sådan. Ja. Yeah. Ja. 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 Der er debutmål. Hold da kæft. Super stærk. Det er åbenbart. Yes. Oh. Okay, første halvleg. Okay. Vi skulle lige i gang. Ja. Det er... Skal lige lære at finde ud af, hvordan han bare løber dybden hver gang, cirka. Ja. Der vil jeg ikke skifte efter. Det vil jeg. Det er min. Det er min. Nå. Pis. Ja. Det går også bare ind, men alligevel. Ærgerlig mål. Nej, det er lidt sjovt. Ja. Ja. Du. Hvad er der? Ej. Åh, stor chance, at jeg skulle gøre rigtig skruer. Ja, det skulle vi. Gylden mulighed. Øv. Øv, ja. Ej, det havde været godt. Så. Ja. Godt lavet. Sådan. Ej, han går ud. Han går ud. Det er et rage quit. Det er et rage quit, helt sikkert. Ærgerligt. Vi kan ikke tælle dem om sejren. Det bliver et rage quit i stedet for. Ja. Det giver også nogle point. Gud, det har jeg ikke talt nej, så det er 6 point. Lige med træk. Ja, 6 point. Så 6 point. 6 point. Og træk er selvfølgelig, så er vi nede på 1. Hvis du er det. Det ved jeg ikke. Du starter. Du starter. Skal jeg starte? Gør det. 83. 83. Det er en guldspiller. Guld. Er vi klar? Vi er klar. Vi tager en guldspiller. Og det bliver Dembaba. Dembaba. Vi skal lave. Vi sætter lige vores hold, sådan som det kan bruges. Han skal selvfølgelig ind. Det her, det holder. Det holder. Vi holder os endnu til at ikke at bruge fitnesskort indtil, så længe vi kan i hvert fald. På et eller andet tidspunkt har vi også mange spillere, at vi nemt kan skifte ud på alle pladserne. Lige nu kan det selvfølgelig godt blive en udfordring, men som I kan se, så spiller vi med en angriber på offensiv midt, der spiller på 0 holderen. Og den eneste 190 fitness, det er der. Ja. Så det er nok god. Det bliver 48 kæmpe, og ja, vi finder en ny kamp. Ja. Anden kamp i den her episode. Anden kamp. Det er Holland 66. Ej, det var bedre. Det bør vi kunne slå. Spiller man Toya, tror jeg, der er på central defensiv midt, og ja, Gamedo på venstre kant. Det er lidt sjovt. Noget mere færre, men det er, altså, det ligger okay op 66 i Holland, og... Ja, vi skal sgu slå det. Det skal vi helt sikkert, det er ikke nogen tvivl om. Måske. Meget. Jo. Hold da op. Det er simpelthen så irriterende. Ja, vi kunne godt have brugt en clean sheet i sådan en kamp her mod en spiller, som ikke virker voldsomt krammende. Men hvem scorer over? Ingen anelse, det går nok godt sparke ind i hvert fald. Den sidder helt oppe i hjørnet. Dobbelt spil. Nej! Bare. Kom nu. Ja. Ah, det er min mål igen. Ja. Sådan skal det også være, når man får en gul. Han skulle også snart score. Ja. Med lige tanken på nummeren. Ja, det må man sige. Det er også udmærket sparket ind først. Det var næsten. Ja, semi heldigt. Ja. Ah, ja. Den var bare... Var det ikke det? Jo, men hvad sker der med målmanden? Ja, jeg ved ikke, hvad der sker, men det...
Han havde heller ikke rigtig chemistry, tror jeg. Nej, jeg tror det var det. Det er imponerende. Ja, jeg var lige på ham, hørte ikke? Jo jo, midt på. Ja, forfærdeligt, men... Ja. Nej! Godt sparket ind. 3-1. Kabir? Kabir. På 0 chemistry. Okay. Hvad var det? Imponerende skubbet i hvert fald. Hold. Hvor er det irriterende? Hvad foregår der? Forfærdeligt dårligt. Jamen hvad? Montoya angrebet. Og vi bærede 4-3. Vi... Ja, lad os spille fulden i bunden nu. Det er simpelthen for dårligt. Ja, hat-trick! Sådan! Og 4-4. Sådan, det var bare. Det var vigtigt. Meget vigtigt. Ja. Ja. Uafgjort. 4-4. Skuffende. Ja, meget. Jeg ved ikke, hvor han fik 4 mål, men det gjorde han. Det var ellers det gode forsvar, der spillede. Det var det. Spillede var det åbenbart ikke. Vi troede, vi spillede uafgjort. Vi er ikke færdige endnu. Det er ikke så ofte, vi spiller single-kampe, skal lige siges. Men det skal åbenbart afgøres. Ja, den skal afgøres. Det er vel også en fordel for os ved at tro. Det tror jeg godt nok også, det håber jeg da. Hvad nu? Den var bare. Straffe. Straffe. Den var bare. Han er vild. Hold da op. Hat-trick i første kamp og nu også... Ja, det her. Straffe. Og jeg tror altid på straffe, så det er ikke noget. Det blev da sagt meget tidligt. Ja. Du skulle sige det. Ej, der er meget plads. Yeah. Ja, fint. Den. Det kan lide, at vi godt kan afgøre det til vores fordel. Jamen, er det? Er det? Jeg tror, det er kammerat. Sådan. Så er vi på 5-4. Vi fører. Ja, selvom vi brænder strafbræk. Ja. Få i den, men ikke nok i hvert fald. Sådan! Sådan. Det er bare igen. Er det det? Er det 21? Ja, vi er 20, det kommer. Ja, det er bare. Da. Hvad er det her? 5. mål? Nej, 4. mål. 4. mål. Ej, ja. Færdig. Okay, nu er kampen færdig. Nu er kampen færdig, og vi vandt. 6-4, okay. Ja, 6-4, så der er vildt mange point. Der er faktisk rigtig mange point at hente. Kampen spiller. Har vi også fået sjovt nok. Det giver 14. Så vi har... Vi fik 14 point. Ja, og vi har en fra sidste gang. Så vi kan trække 3 spillere. Vi kan trække 3 nye spillere. Det var min tur til at trække. Vi har 3 gas. 3 træk. Og nummer 1 bliver... 48. Jo. Det er en tulspiller. Vi får en venstreback. Ja, det er genialt. Brasilien venstre bak, der hedder Marçal. Det var første spiller. Sul, Marçal. Så trækker jeg. Nu kan I se, nu har vi allerede en hel trup, som skal faktisk være fjerne spillere fra truppen for at kunne lave et. Ja. 47. 47? Ja, 48. Nå, ja, det kan man se. Sul. En central midt. Det er vel også det er italiensk. Biondini. Biondini, lige præcis. Sidste. Sidste træk. Så ruder jeg lidt rundt i det. Så har vi også brugt alle point. Ja, 0 point tilbage for det her. Og nummer... Kom en guld. 4. Så det er ikke en guld. Det er ikke en guld. Det er en bronze. Det er ikke sådan noget. Craig Wickton. Det er fint. 54 rated bronze angriber. Fra... Den skotske liga. Ja, okay. Det bliver holdet. Tredje kamp, sidste kamp i episoden. Vi har lang episode den her gang. Ja, der er ret mange mål. Så. Næste kamp, 80 rated, 68 chemistry. Dårligt midterforsvar. Jamen angriber og en offensiv midt i midterforsvaret. Ja, det er godt nok. Det bliver spændende. Og en Navas på venstreback. Men ud af det er faktisk helt okay hold. Også nogle, en hurtig angriber og nogen jo. Ja. Det bliver sidst. Det bliver, ja, det bliver sidst. Det var bare vanvittigt. Den var bare for vild. Endnu. Sådan. 13 minutter gået. Det er sådan, den her kamp er smidt. Den er faktisk, jeg synes den er kedelig. Ja, egentlig. Der sker ikke så meget. Det er svært at komme igennem. Ja, han tåler sådan lidt bedre end vores, så han skal også spille igennem resten af kampen. Jo. Okay, har vi en anden, der stadig er løbende igen? Nej. Han er målmand, kan ikke tilføje en krig. Nej, han er, det ved jeg ikke. Nej, det kan han. Det kan han. Nå, heller. Endnu. Endnu. Nej, det er en okay kamp. Altså, det er kedeligt. Det er kedeligt, men det er fint, at vi får, når jeg ikke har lukket mål ind. Ja.
Ej, jeg blev skubbet væk. Stille og helt. Så. Sådan. 1-0. 1-0, men underlig kamp. Kedelig. Mærkelig. Ja. Ja, kedelig. Der var nok ikke så mange chancer at vise. Nej, der var nok kedelig. 6 point endnu er mulighed for at få 20'erne også. Ja, rigtigt. Så vi skal trække? Det skal vi i hvert fald. Til at slutte episoden af på. Så ser vi, om vi får kampen spiller. Det gør vi. Vores målmand. 7. 7 point har vi. Og bruger selvfølgelig 5 af dem. Til at trække, og så er vi selvfølgelig nede at have 2 point. Hvad står der? 76. 76? Men det er guld. Det er guld? Ja, ja, det er det. Det er jo over 67. Ja, det er over 67. Så 76 guld. Nej. What? Vi får Shaqiris inter offensiv midt inform. Hold da kæft. 90 pace, 90 dribling, 84 skud, 86 afleveringer. Hvem skal vi så ned? Mens jeg gør ham, så slutter vi af. Det gør vi. Det var et vildt noget at slutte på. Hvad slutter vi siden? Jeg håber, at noget for med. Husk at smide et like og en kommentar, hvis jeg har et eller andet at sige om serien. Ja, og det gik jo rimelig godt. Det gik vi tabte ikke den eneste. Nej. Vi vandt vel egentlig alle. Eller, vi respillede i den første. Ja, det var lidt noget mærkeligt. Men ja, smid et like, og så ses vi i næste episode. Hej hej.